Hej med jer. I dag der skal vi teste BCS tohjulede traktor til afklipning og sammenrivning af biodiversitet. Så vi viser i dag, at vi kan pleje biodiversitet med de her BCS-maskiner. Vi har, som I kan se, en række maskiner med. Den mindste vi har med i dag er ikke den mindste i rækken, men den mindste vi har valgt at tage med i dag. BCS 738 med 9 hestes Honda-motor med elstart, 3 gear frem og bak med vendegear. Maskinen har differentiale, hvilket gør det nemmere at manøvrere fra side til side. På den har vi monteret BCS' laserfingerklipper. Laserfingerklipperen fås fra 80 cm op til 1,55 m, så det er alt efter behov og ønske. Laserfingerklipperen har kun én bevægelig kniv, det vil sige, at det er kun den øverste kniv, der bevæger sig. Maskinen har store slæbesko, så man kan justere højden, hvor dybt man ønsker at klippe ned. Den næste vi har taget med er BCS Stargate 780 hydrostatisk. Det er en helt ny model, der faktisk først lige er på vej ind i prislisten, så de er lige kommet hjem. Det er en fuldhydrostatisk maskine, 13 hestes Honda elstarts motor, 3-læs hydrostat, og på den har vi monteret BCS' Dual Laser. Dual vil sige, at både overkniv og underkniv bevæger sig imod hinanden. Det gør, at klippet for det første er bedre, da det bliver ligesom man gør med en saks. Derudover, ved det at man har vægten fra de to knive kørende imod hinanden, har man meget færre vibrationer i maskinen. Dual Laser har derudover automatisk tilspænding af knivene, så den selv holder med et moment på knivbladene sammen. Den har ligesom laseren store brede slæbesko, der er justerbar i højden, så man kan justere ned til at klippe helt tæt på jorden, som vi ønsker her ved biodiversitet, for at få så meget materiale væk som muligt. Eller hvis man er i meget rough område, kan man også klippe det helt op i 10 cm højde. Den sidste model har vi her med i dag er BCS 77 hydrostatisk. BCS 77 har vi haft i nogle år, det var den første hydrostatmodel i programmet. Denne maskine har 2 hastigheder på hydrostaten, der giver et bredere spænd af hastigheder, samtidig med at det giver et kraftigere drejningsmoment ved kørsel med for eksempel fræser. Den maskine er også ud med en 13 hestes Honda motor med elstart. På den har vi monteret BCS Duplex fingerklipperen. Duplex fingerklipperen er ligesom Dual Laser med dobbeltknive, der bevæger sig mod hinanden. Men duplexen har, ud over knivene, har den også fingrene, der sidder fast på den nederste kniv. Fingrene kører også frem og tilbage, sammen med underkniven. Det gør, at den hjælper med at holde sten og jord ude af kniven, så den beskytter kniven, hvis man kører i muldvarpeskud osv. Duplexen har også automatisk tilspænding af knivene, samtidig med en brede slæbesko til justering i højde. Vi har et par specielle redskaber med i dag også til biodiversitet. Den lille Goldrake, der lige er kommet hjem fra England. Det er et redskab, vi leder os til at prøve at teste i dag. Det er til at samle sammen, når man har samlet det afklippede materiale sammen med repositionsriven. Kan man skubbe det hele sammen og køre det væk med denne maskine, så man kun skal have en tohjulet traktor ud og pløje anlægget, så man ikke skal ud og have en traktor eller en læsemaskine ud for at hente materialet ind, så vi ikke får det her høje marktryk. Repositionsriven er også, den river materialet sammen, så vi kan samle et temmelig stort areal sammen i en stribe, hvor vi så efterfølgende kan samle det sammen med Goldrake. Vi glæder os til at lave nogle videoer til jer her i dag. Hej hej!